Ja. Jeg vil lige sige en ting i forhold til det her med at skaffe gæster til Gudløs Torsdag. Det kan faktisk være noget af en opgave. Og jeg søger med lys og lygte efter forskellige vinkler på de emner, som vi beskæftiger os med her i Ateistisk Selskab. Altså, vi har haft Hornslet inden, vi har haft Abdul Wahid Petersen, så har vi haft Ida Auken, vi har haft Lone Frank. Altså, nogen, der er med os, mod os, og ikke rigtig ved, hvor de står måske, men i hvert fald har nogle holdninger til de her emner, som vi taler om her. Og på folkemødet, der hørte jeg så Morten Messerschmidt på en debat fortæller om hans vandring fra ateisme og så over til at blive kristen, og hvordan han så kristendommen som en markør i samfundet. Og derfor var det vigtigt at støtte op om kristendommen, og Danmark er et kristent samfund, et kristent land. Og det ville jeg faktisk tale med ham om, så jeg gik op og snakkede med ham. Og jeg fik hans e-mail og fortalte lige, hvad det handlede om, og var sikker på, at han svarede mig. Og det sagde, at det ville han gerne, altså svare mig. Så jeg sendte ham en mail, hvor at jeg lige inviterede ham, og der gik et kvarter, så fik jeg et svar. Og noget af det svære med det her med at få gæster, det er, at der kan gå mange dage, før de svarer, og man ved faktisk ikke, om de overhovedet har sendt ens besked. Men Morten, han svarede inden for et kvarter, så skrev han til mig: kære Simon Nielsen Nørregaard, jeg kan ikke forestille mig noget mere uappetitligt end en gudløs dag, det være sig, hvilken en af ugedagene det end måtte være. Med venlig hilsen, Morten Messerschmidt. Så skal man jo finde diplomatiet frem. Jeg skrev tilbage til Morten. Jeg skrev tilbage til Morten, altså diplomatisk som jeg er. Kære Morten Messerschmidt, giv din røv må klø, og din arme være for korte. Og må dine åbenbart utroligt lange testikler blive navngivet, vi kunne kalde dem Melterfelt, og blive viklet så grundigt sammen, at det kræver en endnu uopdaget gren af strikkekunsten at få viklet dem ud igen. Med venlig hilsen. Ej, det skrev jeg ikke. Men, ej, det skrev jeg faktisk ikke. Jeg skrev en anden. Jeg bad ham om at uddybe lidt, men jeg fik aldrig noget svar. Men jeg kan i hvert fald konstatere, at Morten Messerschmidt synes, at vi er mere uappetitlige end Hizb ut-Tahrir, for eksempel. Der er masser af Gud. Der er så meget Gud. Jeg har selv diskuteret med Hizb ut-Tahrir flere gange, ikke? Der er Gud over det hele. Så det er lidt mindre ubetydeligt i hvert fald. Jeg tror ikke, han har tænkt sig helt om. Jeg tror aldrig, jeg har kommet til at tage den debat med Morten. Det tror jeg ikke. Men så er der andre politikere, som ikke er helt så vanskelige at komme i kontakt med. Heldigvis for det. Og vi har en stående her. Giv stor hånd til Carl Valentin. Carl Valentin, du er jo nyvalgt, og tillykke med det. Jo, tak. Tak folketingsmedlem. Du har lige været inde som vikariat for Hønge der. Ja, i du var vikar for vikaren for helvede. Ja, lige præcis. Skide godt. Ja, lad os bare gå til den. Fordi altså, jeg kan lige så godt sige med det samme. Nu har jeg ikke stemt hele mit liv. Det har noget at gøre med, at jeg har været i Jehovas Vidner og sådan ting. Så det, jeg har stemt rimelig få gange i forhold til, hvor gammel jeg faktisk er. Ikke? Og jeg har stemt sådan på Enhedslisten nogle gange, og så har jeg stemt på Socialdemokratiet nogle gange, og så De Radikale. Jeg er nok mest radikal sådan overall, vil jeg nok sige. Jeg har aldrig stemt på SF, fordi jeg synes, der var for mange lakridser imellem tæerne, som er der, og for mange tykke striktrøjer og sådan noget. Men i forbindelse med det, vi lige har hørt her i første afdeling omkring omskæring, der har SF jo meldt utroligt klart ud, hvilket jeg er ret glad for. Altså, de fleste partier, de har ikke taget stilling. De radikale har taget stilling. De er imod omskæring, men imod et forbud. Ja. Wobbly, wobbly, wobbly. Så ja, det der med radikale, nemlig det er et øjeblik her, det er jo mit problem med de radikale. Derfor har jeg også prøvet sammen med nogle andre at lave mit eget parti, eller vores eget parti, og det er svært.
når man ikke bruger Rasmus Paludan metoder. Så lad mig lige høre din holdning til det her med omskæring. SF, går I all in på det med omskæring? Vi går all in på forbud, ja. Det gør vi i hvert fald. Og det var faktisk også sådan, jeg havde været formand for SF Ungdom fra 2013 til 2015, og det var første gang, at SF Ungdom gik ud klart og sagde, at vi ønskede et forbud mod omskæring. Og på det tidspunkt, der gik vi altså imod vores eget parti og Özlem Cekic, som var ordfører på området på det her tidspunkt. Men så fik vi igennem på et landsmøde for nogle år tilbage, hvor jeg også var en af dem, der tog initiativ til det, at vi som parti ønsker en minimumsalder på 18 år for omskæring. Så ja, og vi har ikke engang sat vores folketingsgruppe fri heller. Vi er nemlig ikke ligesom Radikale Venstre, hvor folketingsgruppen og medlemmerne mener noget forskelligt. Landsmødet er vores højeste myndighed, så folketingsmedlemmerne stemmer selvfølgelig, ligesom vores landsmøde har foreskrevet. Så de stemmer simpelthen ja, når det forslag kommer op, hvis det kommer op. Ja, altså selvfølgelig skal man se præcis, hvordan det forslag er udformet, det er klart. Men vi havde sådan set også sagt allerede, da indsamling og underskrifter var i gang, altså fremt, at forslaget ikke samlede 50.000 underskrifter, så ville vi fremsætte et forslag. Ja, lige så altså, der er ikke en stor tvivl om, hvor vi står. Ah, det er hey, kudos til SF for det. Og jeg synes faktisk, at det er en interessant gruppe, I har der. Mm. Nu nævnte du lige Özlem Cekic, som jeg engang kunne lide rigtig godt, og jeg bliver nødt til at sige, jeg kunne virkelig godt tænke mig at få hende hernede som gæst, fordi hun er blevet sådan lidt en... Altså, jeg synes jo, hun er sød og dygtig og alt muligt. Men hun er også blevet sådan lidt en aversion. Altså, hun lavede den her omskæringsbog, som Ivis udgav, til 170.000 elever, tror jeg. Ja. Hvad er din holdning til den? Jamen, det havde jeg det rigtig, rigtig svært med. Især fordi jeg faktisk har siddet i bestyrelsen i Oxfam Ivis i nogle år. Og derfor synes jeg selvfølgelig, det var utrolig ærgerligt, at der kom en omskæringspositiv historie ud til så mange danske børn. Især til betragtning af, hvor danskernes holdning jo egentlig er til det her spørgsmål. Altså, der er ikke nogen tvivl om, at danskerne i bredt omfang sætter børnenes ret til en intakt krop over religion på det her spørgsmål. Så jeg synes jo, det er rigtig, rigtig ærgerligt, at en organisation som Oxfam Ivis agerede kanal for de her holdninger. Og jeg har også talt med rigtig mange i organisationen, som simpelthen altså ser det som en fejl, man har begået, men man kunne ikke trække den tilbage. Det var simpelthen for, altså man har trykket et kæmpe oplag. Den her bogen kommer hver det eneste år, og det var simpelthen for svært. Så det synes jeg var rigtig, rigtig ærgerligt. Og generelt, så synes jeg egentlig, altså, den her linje, som Özlem lagde i sin tid, er i min optik en meget sådan misforstået form for tolerance. Fordi jeg synes jo, det er enormt vigtigt, at der er plads til forskellighed, og der er religionsfrihed og sådan nogle ting. Det er vi meget... det er meget vigtigt for os i SF, at man har mulighed for at praktisere sin religion. Men problemet er jo bare, at hvis man skal have ret til selv at vælge tro, så nytter det ikke noget, at man får skåret noget af sin penis meget tidligt i livet, som ikke kan laves om igen. Så har man nemlig ikke ret til at udøve sin tro. Præcis. Og der vil jeg bare altid sige, at forsvarsløse børn er vigtigere end forældres ret til at skære i dem. Jeg synes egentlig ikke, det er så svært et spørgsmål, men jeg kan godt forstå, at det er betændt, fordi det er noget, som er vigtigt for rigtig mange mennesker. Og derfor så skal man også være villig til at tage en seriøs dialog om det. Og det synes jeg også, at Tech Danmark er et godt eksempel på nogen, der er rigtig gode til. Jeg er helt enig. Og jeg vil så sige, at med Özlem Cekic, fordi jeg ser nemlig helt klart, at jeg ser hendes skrift der som et partsindlæg. For omskæring, ja, hvor der er nogle stråmænd i. Altså, jeg synes især den her med, at pigens far, altså hende pigen, som skal til den her, altså den danske pige, der skal med til den her omskæringsfest, ikke må for hendes far. Og så siger han, at det er dårlige forældre, der omskærer deres børn. Det er jo en stråmand af dimensioner, fordi nu er jeg jo ateist om en hals, og jeg går ind for religionsfrihed, men absolut også ind for frihed for religion. Og det vigtige er bare, at det er idéerne, vi kritiserer, ikke menneskene. For jeg er ikke i tvivl om, at de mennesker, der omskærer deres børn, det er jo forældre, som vil deres børn det bedste. Selvfølgelig vil de det. Og de har masser af argumenter for, hvorfor de gør, som de gør. Og selvfølgelig vil de deres børn det bedste. Men så må man jo nedargumentere dem i forhold til, at det ikke er det bedste for børnene. Men det er jo det, der er klart. Altså, jeg er helt sikker. Jeg er helt enig med dig. Med hensyn til det, som jeg vil kalde den sekulære dagsorden, nu kan du se, at vi har et sekulært samfund. Det er jo det, som er artistisk selskabs mål. Og det er selvfølgelig noget med adskillelse af stat og kirke og den slags ting.
kort. Altså, jeg ved, du går ind for klima, og du går ind for cirkulær økonomi, og lighed, ikke ulighed og så videre. Men den sekulære dagsorden, altså, kan du sige noget om det? Hvad vil du arbejde med nu, hvor du er kommet ind i tinget her og har 4 år forhåbentlig at arbejde i? Selvfølgelig. Først og fremmest skal jeg lige sige, at det ikke er mig, der er kirkeordfører. Men jeg vil selvfølgelig gerne videreformidle stadigvæk, hvad SF mener på det her område, og også hvad jeg selv tænker om hele dagsordenen. Men jeg kommer helt sikkert til at beskæftige mig med det her område, fordi jeg blandt andet er udlænding- og integrationsordfører, og der kan man jo helt sikkert komme til at tale lidt om religion. Men jeg mener så afgjort, og det er jo også SF's vedtagende politik, at kirke og stat skal adskilles. Altså det giver ikke mening, at en stat har en religion, der står over alle andre. Det synes jeg er et kæmpe, kæmpe stort privilegie, og for mig som ateist og en, der ønsker, at religion skal have så lille en rolle i samfundet som overhovedet muligt, jamen så er det også klart, at det vil være et stort og vigtigt skridt at få adskilt kirke og stat, fordi det helt naturligt også vil mindske kirkens økonomiske magt betragteligt. Altså hvis de først skal til at inddrive kontingenter, ikke over skatten, altså så kommer det jo til at... så der er helt sikkert rigtig mange ateister, som kommer til at melde sig ud af folkekirken i dag, altså ateister, der i dag er medlem af folkekirken, fordi de ikke har truffet et aktivt valg om at melde sig ud, fordi det er noget, som der er rigtig mange, der ikke tænker over. Men ja, jeg synes også bare, det er åbenlyst med et samfund, som får... som bliver lige så langsomt mere og mere multikulturelt, og også får flere og flere ateister i øvrigt, der er flere og flere, der mister troen, så er det en helt naturlig udvikling af, at vi adskiller kirke og stat. Jamen, det er jo det store mål, som er selvfølgelig et delmål i forhold til at adskille kirke. Der er rigtig lang vej, tror jeg. Og så næste mål, det er jo kirke og planet, men det er en helt anden... Ja, det tror jeg ikke er SF's politik. Det er en gammel joke. Men der er jo andre sekulære mål, man kan arbejde med, indtil vi når dertil. Jeg tænker for eksempel på sådan noget som kristendomskundskabsundervisning i folkeskolen, og præsters adgang faktisk til at agitere i folkeskolen og den helt anden vejledning, der er omkring, hvordan skolen skal samarbejde med kirken og præsterne. Det kunne jeg jo godt tænke mig at få ud og så få indført et fag, der handlede om den videnskabelige metode, kildekritik, oplysningsfilosofi osv. Den dagsorden, nu er du selvfølgelig ikke undervisningsordfører, men hvad... Har du gjort dig nogle tanker om det? Ja, helt sikkert. Altså, jeg så hellere, at man havde religionsundervisning, end at man havde kristendomskundskab. Og man har i virkeligheden også det problem i forligskredsen, at der kan partier nedlægge veto, og hver gang det her det bliver rejst, så nedlægger Dansk Folkeparti veto, og synes, at det er vigtigt, at man fortsat har kristendomsundervisning. Så det synes jeg er centralt. Jeg synes i øvrigt også, det er centralt, at vi får fjernet... konfirmationsforberedelsen fra at ligge i skoletiden. Ja. Fordi det ligger et rigtig stort pres på børnene for at være en del af hulen og så ligesom tage med til den her konfirmationsforberedelse, fordi det gør alle de andre kammerater. Og jeg synes ikke, at man skal tage særhensyn til en bestemt religion der. Altså jeg er selv en, jeg kommer selv fra en familie, hvor jeg er kristent opdraget og bedt aftenbønnen, og er også konfirmeret og sådan nogle ting, men har senere hen også truffet valg om at melde mig ud af folkekirken og blevet ateist. Men jeg kan da huske fra den gang, at jeg blev konfirmeret, at jeg i høj grad blev konfirmeret, fordi det gjorde alle de andre i klassen på nær en, og ham synes vi var underlige. Altså, det var bare sådan, det gjorde man. Og det bliver vi nødt til at komme væk fra, og der kan et skridt på vejen jo selvfølgelig være, at man sikrer, at det ikke ligger i undervisningstiden. Jamen, jeg blev selv overrasket over det her med, at der var et folkemøde sidste år, hen ved Folkekirken, der var der sådan en debat om, hvordan kan vi tilpasse konfirmationsforberedelsen i undervisningen, og hvordan alle de problemstillinger, der gør omkring det, ikke? Og vi jokede lidt med her i sidste selskab, vi kunne bare møde det op, og så bare række fingrene op og sige, hey, hvad med bruge lørdagen på det, eller tirsdag aften, ikke? Ligesom alle mulige andre fritidsaktiviteter. Ja, men det er jo faktisk ved, der fandt jeg så ud af, at det faktisk ved lov vedtaget, det skal være inden for normal skoletid. Det vil sige, fra mandag til fredag mellem 8 og 16, ja, det. Der skal det ligge. Ja. Og det synes jeg, ja. Men det er godt, I har et blik for det.
i SF, det ser jeg frem til. Men jeg vil også sige, at SF er et meget mangfoldigt parti på den her dagsorden, og vi har også, altså der er ikke nogen tvivl om, hvad vores vedtagende politik er på landsmøderne i forhold til sådan nogle ting, men vi har faktisk også rigtig mange religiøse SF'ere, og vi har også historisk haft rigtig mange præster i vores parti, blandt andet Pernille Vigsø-Bagge, der sidder i Folketinget, og Margrethe Auken, som jo sidder i Europaparlamentet, og vores formand, Pia Olsen Dyhr, er også kristen, og sådan noget. Vi har masser af kristne folk. Ida Auken er jo også gamle SF'er. Så vi har egentlig haft tradition for at have meget godt fat i det kristne segment. Jeg håber, at, hvad kan man sige, at vi fortsat kan have en stærk religionskritik, som jeg mener er vigtig for SF, men jo også kan favne bredt, fordi folk skal have ret til at tro på, hvad de nogle gange har lyst til. Altså, jeg ser jo nærmest, der er et ledet felt her for SF. Fordi at Socialdemokratiet, som jo egentlig startede med at være et ateistisk parti nærmest i sit udgangspunkt, i hvert fald sekulært, ikke? De radikale, som har en folketingsgruppe, der gør noget helt andet end landsmødet, de skudt helt af på Gud, Konge og Fædreland nu, ikke? Det var faktisk det, der noget, der gjorde, at jeg følte mig politisk hjemløs, ikke? Jeg skulle faktisk helt ud til... Ja, så var der Liberale Alliance, de var også sekulære, men okay, så var de alligevel lidt præstesønner og døtre, der beskyttede den her dagsorden. Så der er nogle ledige standpunkter her for SF i stedet at arbejde videre på. Helt sikkert, og jeg tror da også, jeg vil som udlænding og integrationsordfører konsekvent huske på, at det handler om religionskritik. Altså fordi nogle gange, så kan jeg da godt opleve, at der er folk i mit eget bagland, som kan have det svært ved, hvis man siger fra over for reaktionær religiøsitet hos muslimer for eksempel, så kan man blive anklaget for muslimbashing. Og der vil jeg bare stå fast på, at jeg vil altid kritisere reaktionær religiøsitet, uanset hvorfor en religion det bliver udført af. Altså, og jeg tror ofte i de diskussioner, der vil det være en fordel at være ateist, fordi man får fjernet dobbeltmoralen i den der diskussion. Og jeg er egentlig træt af, at der er så lidt religionskritik på Christiansborg, men så meget islamkritik. Altså det er fuldstændig ude af proportioner i forhold til, hvad der ellers er af problematiske elementer i forskellige religioner. Altså hvor meget fokus man har på islam. Så det håber jeg da at kunne dæmme lidt op for i virkeligheden. Det er jo meget glad for, at du siger, fordi jeg har jo arbejdet en kampagne for regeringen, der hedder Med al ære og respekt. Og det var sådan møntet på muslimer, men det endte med, at vi faktisk bare var en flok hvide kristne, der sad og fortalte om vores liv med social kontrol i pære danske hvide miljøer, fordi muslimerne turde simpelthen, ikke? Og det blev simpelthen et problem. Altså Martin Henriksen og Nasser Carter, de var ikke glade de dage, kan de hilse at sige. Så det er jeg da glad for, at hvis I også kan have et blik for altså de danske, hvad skal man sige, ja, det man kritiserer i islam, det findes altså også i Danmark, godt nok i måske lidt mindre målestok, men trods alt stadig 100-150.000 mennesker, 200.000 mennesker måske, ikke? Og så 30.000 muslimer, det løber derop, det hele, kan man sige. Og der er det jo ligegyldigt, hvilket land eller etnicitet man har, eller hvad det er for en religion, det er de samme sociale kontroller. Ja. Ja. Det synes jeg også tydeligt, man kan se. Jeg har læst bogen Eftertro der, ikke? Altså, ja. Der synes jeg virkelig, at det bliver tydeligt, hvor mange fælles træk der er i de forskellige religioner, sådan helt generelt, men jo også i måden, man udfører social kontrol på. Og ja, det går meget igen i de forskellige religioner. Jeg synes, den bog var meget slående i forhold til det her med, hvor meget de egentlig ligner hinanden, de forskellige religioner, som mange nok går, tror jeg, er så forskellige. Og der skal jeg lige sige for dem, der måtte sidde her og ikke vide det, at Eftertro er en bog, som Anders Stjernholm har skrevet med nogle case-personer, 9 styks, hvor jeg er den ene. Maria sidder derovre, hun er en af de andre. Vi var et par Jehovas vidner, et par muslimer og lidt forskellige. Sonny, som sidder her et eller andet sted for Scientology. Ja, og der kan man låne på biblioteket eller købe på Gyldendal, hvis man har lyst til det. Og der er jo en forening, der hedder Eftertro, som er et socialt projekt, men som startede i regi i artistisk selskab. Yes. Jeg tror, at vi skal bare have nogle spørgsmål til vores nyvalgte folketingsmedlem her. Hold da op, så kommer der gang. Er det ikke nu? Du må pege på nogle mennesker. Ja, men vi tager noget dernede. Du er hurtigst. Jeg hedder John. Det er, vi snakker om integration. Det, der undrer mig lidt, det er, at man skaber grupper, kan være ghetto. Hvorfor har det ikke været spredt fra starten af? Så har der ikke været de problemer med social kontrol, og så det måske ikke været mere nemmere at integrere dem.
også med omskæring og sådan noget. Vi er sådan set meget optaget af at sikre mere blandede boligområder, og synes ikke, at det er en god udvikling, at man har områder, hvor der bor, hvor folk, hvad kan man sige, vi vil helst ikke have områder hverken, hvor at der er rigtig mange, der har en bestemt religion, eller en bestemt social status, eller en bestemt etnisk baggrund. Vi synes sådan set, det er vigtigt, at vi blander os, og det er også derfor, vi ofte er med til at lave en aktiv boligpolitik, og det kan nogle gange være svært, fordi så laver man det sammen med nogle partier, som er virkelig, virkelig, virkelig hardcore på ghettoområdet, når vi har skulle sidde og lave aftaler med Inger Støjberg og sådan noget der, ikke? Men vi synes sådan set, at det er en vigtig værdi, at vi bor blandet, og ja, for at sikre den bedste integration, så det er sådan set enig med dig i, at det er vigtigt at gå den vej. Men det er jo svært, altså det er ikke nemt at sikre mere blandede boligområder, og jeg synes sådan set også, at vi skal tage fat i hele uddannelsesområdet og sikre, at vi ikke har uddannelsesinstitutioner, hvor vi klumper os totalt sammen på baggrund af pengepunkt eller etnicitet eller sådan noget. Det gælder også friskoler, religiøse friskoler og også andre friskoler. Det er et interessant spørgsmål, altså religiøse friskoler, hvor står vi i forhold til det? Er det en god eller en dårlig ting for samfundet, kan man sige? Altså, jeg var faktisk da jeg var inde som folketingsmedlem i 3 uger. I 2017. Som supplant Arsene Hønge, som du nævnte tidligere. Der var jeg så heldig lige at skulle sidde med i nogle forhandlinger i forhold til kontrol af netop religiøse friskoler. Hvor at jeg også kom med et forslag, som kom igennem, om at man skal have oftere kontrolbesøg for at tjekke, at der ikke foregår religiøs indoktrinering og sådan nogle ting. Så jeg synes, det er ret afgørende, at vi sikrer os, at der ikke foregår nogle ting, der ikke skal på de skoler der. Helt grundlæggende set som ateist, så personligt har jeg det selvfølgelig sådan, at jeg synes ikke, det er en god ting med religiøse skoler. Det er klart. Men forældrene har jo også en vis frihed til at opdrage deres børn, som de nogle gange har lyst. Den frihed kan man heller ikke tage fra dem, så jeg synes, det er ret dilemmafyldt. Men det er jo vigtigt, at de her skoler ikke holder anerkendt viden tilbage som evolutionsteori, og det er vigtigt, at man stadigvæk har religionskritik og bliver undervist i forskellige religioner. Alle de her forskellige ting, dem skal de selvfølgelig overholde, også selvom de har et religiøst grundlag. Der trådte du lige på en ligetårn der. Vi havde jo Mads Jakob Jakobsen nede i Sønderjylland, altså den pære dansk præst, som lærer sin konfirmander, at evolutionen det er rigtigt, jo det er så umoralsk godt. Og noget, man skal bekæmpe. Var han ikke 24-7? Kan det passe? Jeg synes, jeg så ham. Det kan jeg ikke huske, men vi lavede i hvert fald en annonce nede i deres lokalavis. Ja. Det er jo klart, altså sådan har jeg det selv, at det der med det der dilemma, man kan jo ikke have en regering, der bestemmer, hvad må du lære dine børn. Nej. Men at børn ligesom skal fratages eller påduttes, fratages fakta og påduttes noget, som ikke er fakta. Og så skal vi andre slås med det bagefter. Altså, ja, jeg er ikke glad for friskoler, faktisk af nogen art, men det er bare min personlige holdning. AS er jo en politisk organisation uden partipolitiske tilknytning, så jeg skal lige passe på, ikke? Men altså, det er bare min egen personlige lille kommentar til det. Men altså, det er jo et dilemma. Og det er også i virkeligheden det, man er inde og rører ved i forhold til omskæringsdebatten, ikke? Jo. Der er et spørgsmål her. Har I noget konkret i støbeskeden i forhold til den sekulære dagsorden, som vi kan se frem til inden for borgen? Har I noget konkret i støbeskeden? Noget sekulært lækkert for sådan nogen som os. Altså, så skulle jeg lige have snakket med vores ordfører på området, inden jeg kommer ind. Vi har holdt et gruppemøde i Folketingsgruppen efter valget indtil videre, og der var det mest lige at få opsummeret på forståelsespapiret, og hvad skal der ske i den kommende sæson og sådan noget. Så nej, der er ikke noget på tegnebrættet lige nu, men det er faktisk næsten lige meget, hvorfor et politisk område, du spørger ind til, udover de væsentlige dagsordener, som vi selvfølgelig har gået til valg på, ikke? Altså, så har vi ikke lige noget sådan nyt og spændende på tegnebrættet, men jeg tror, at en af de ting, der kommer til at fylde rigtig meget den kommende tid, det kommer til at være sagen om omskæring af drengebørn, hvor SF jo kommer til at stå stærkt på et forbud. Det bliver rigtig spændende. Det er i hvert fald godt. Men jeg vil gerne lige spørge til det. Så får du en lov, Frederik. Men det her med den sekulære dagsorden, de sekulære emner, det er ligesom om, at det synker ned i forhold til andre politiske dagsordner. Ja. Hvor jeg synes, det er lidt interessant, at
Hvis folk kritiserer AS, hvorfor går I så meget op i det? Hvorfor går I så meget op i det med kirke og stat og religion og sådan noget? Kan folk ikke bare få lov til at gøre, hvad de har lyst til? Jo, jo, men altså, som jeg ser det, de sidste 20 år snart, ikke, der har det, man kalder værdipolitikken, jo været det, der har afgjort vores folketingsvalg, og ja, det, som har taget fokus. Og jeg mener præcis det, som vi står for i artistisk selskab, altså et sekulært samfund, humanistiske værdier, ikke? Viden i stedet for gæt, adskilt stat og kirke og sådan noget. Det rammer jo lige præcis ned i samtlige værdipolitiske diskussioner, herunder integration for eksempel. Ja. Så hvordan ser du det skisma i politik? Altså hvorfor bliver det nedprioriteret samtidig med, er det bare blevet til sådan en populistisk legeplads eller hvad? Jeg tror en af grundene til, at det bliver nedprioriteret, det er at stort set alle partier, der har du fløje i på den her dagsorden. Og at der er rigtig mange, der betragter det som et sådan meget personligt spørgsmål og sådan noget. Og derfor er partier ofte bange for at melde klart ud på det. Du kan se, det er det samme med omskæringsdagsorden, hvor der er mange partier, der snakker om at fritstille deres medlemmer og sådan noget, fordi de synes, det er et etisk valg og sådan noget. Jeg synes ikke, at det er noget, hvor man burde fritstille folk. Altså, det kan man da have en klar holdning til som parti. Og SF har jo en klar holdning i forhold til den sekulære dagsorden. Vi ønsker adskillelse af kirke og stat og sådan nogle ting. Men det er stadigvæk noget, som der er forskellige holdninger til i SF i vid udstrækning. Og derfor så det er en svær dagsorden at markere så meget klart på, fordi hver gang man gør det, så skaber det splittelse i baglandet. Og sådan er det i praktisk talt alle partier. Så jeg tror, det er derfor, at den ikke bliver løftet så meget. Men det kan godt være enormt frustrerende, når man er optaget af, også meget sådan aktivt at bekæmpe religion, som ateistisk selskab jo gør, og som jeg ikke tror, der er nogen partier, der sådan direkte siger, at de vil. Jeg har det personligt sådan, at jeg så helst et samfund, hvor der slet ikke var religion. Det er selvfølgelig lidt en utopi, men altså, jeg ser ikke religion som noget, der bidrager positivt til samfundet, grundlæggende set. Men det er... Men SF er jo ikke et antireligiøst parti, altså overhovedet, og det er der jo ikke rigtig nogen partier på Christiansborg, der er. Så jeg tror, det er derfor, den ikke bliver løftet så meget. Og så er det selvfølgelig også fordi, hvis man snakker de her store spørgsmål, som adskillelse af kirke og stat, så er det bare rigtig lang vej. Altså, det er ikke sådan noget, man lige kan få gennemført, og det lægger låg på mange af sådan nogle diskussioner. Det er det samme med kongehuset, hvor at vi sådan set også ønsker at afskaffe kongehuset, men vi ved godt, at der er ikke flertal for det, og der er kæmpestor modstand i befolkningen, og det kræver en ændring af grundloven og sådan nogle ting. Ikke? Altså, der er nogle ret store ting, der skal til, og derfor så bliver det lidt en dagsorden, der bliver glemt nogle gange. Ja. Der er lige det der med kirkeskatten der, ved hvordan den bliver ændret. Det er faktisk vedtaget ved et simpelt flertal i Folketinget. Ja. Så det kunne man sådan set godt opgå, uden at lave en grundlovsændring. Så kunne vi se, hvordan det gik med Folketinget der. Men Frederik, du har haft et spørgsmål et stykke tid. Ja, fedt at høre dig, Carl. Det er jo morgenluft for mig personligt at høre det her fra SF. Og jeg synes, vi er inde i sådan en identitetspolitisk krise på venstrefløjen, hvor det hele bliver sådan noget mærkeligt. Hvem er du, i stedet for, hvad er de værdipolitiske spørgsmål? For jeg vil gerne tilbage til sådan noget, som man synger om i internationale sang og alt muligt andet, som jeg lidt fornemmer, du står for, så er der... Så mit spørgsmål er egentlig, er vi på vej dertil, hvor du er repræsentant for en ny bevægelse inden for det socialistiske miljø, hvor vi diskuterer principper og humanisme frem for det identitets-shit, og som skærer alle over en kamp i forhold til humanistiske værdier, i stedet for at tage udgangspunkt i, hvad for en etnisk gruppe man er, eller hvad for en religiøs baggrund man har, eller... Altså, er vi ved at være tilbage i gode gamle regime og behandle alle lige for gode principper? Altså, jeg ved ikke helt, hvad identitetsshit det sådan dækker over bredt. Altså, fordi der er mange, ting, som bliver betragtet som identitetspolitik, og det er feminisme og LGBT+-personers rettigheder og alt sådan noget. Det går jeg rigtig meget ind for, det synes jeg er vigtigt dagsordner, så det er bestemt ikke noget, som jeg har tænkt mig at parkere. Men jeg kommer bestemt til at være fortaler for, og har også i mange år været fortaler for, at venstrefløjen tør være mere principiel i debatterne. Jeg er socialist, jeg har haft valgplakater rundt i København, hvor der stod mere socialisme, mindre snak og sådan nogle ting. Så jeg synes, jeg har været rimelig klar i spyttet på det, og jeg kommer helt sikkert til at tage nogle af de større ideologiske diskussioner. Og jeg mener også, at der er stærke kræfter i SF, som også har et sådan meget klassisk ateistisk værdisæt, men måske markerer de sig ikke så ofte i debatten, fordi det nemlig deler vandene. Altså Karsten Hønge for eksempel er glødende ateist. Vores næstformand, Serdal Benli, er også rimelig hård ateist.
Og der er sådan set masser i der er masser i SF, som er på den her dagsorden, men den er svær at tage op. Men jeg vil helt sikkert være fortaler for nogle af. Men ja. Spørgsmålet er vel, har Venstrefløjen glemt alt det der gamle ateistiske snak og sekularistiske snak, eller er der morgenluft på den også? Det er måske virkelig det der spørgsmål. Ja, jeg synes man har glemt det i alt for stort omfang, men jeg tror at det kan være på vej frem igen, og jeg tror at det er fuldstændig nødvendigt i forhold til når vi oplever reaktionær religiøsitet, at vi kan adskille os fra de borgerlige, der bare har travlt med at slå på muslimer, ved til gengæld at være konsekvente og sige fra over for reaktionær religiøsitet, uanset hvor den kommer fra. Og i forhold til hvad vi har i støbeskeen, det er ikke fordi jeg har sådan en bare lige for at vende tilbage til det, altså det er ikke fordi jeg har sådan en konkret plan lagt endnu, men jeg er meget optaget af at bekæmpe social kontrol, og der er det klart, at der vil jeg gå til det på en måde, hvor at det vil være i alle trossamfund, hvor det foregår, at jeg tager det alvorligt og godt kunne tænke mig input til, hvordan vi kan bekæmpe det, og jeg har jo også tænkt på Simon i den forbindelse, at jeg godt kunne tænke mig input fra folk, der har været udsat for social kontrol og arbejder til daglig med at bekæmpe det i forhold til, hvad vi politisk kan gøre for at bekæmpe de ting. Så ja, det er helt sikkert støbeskæm. Men et kort spørgsmål, har højrefløjen på en eller anden måde kapret udlænding af integrationsdebatten? Fordi hvis man stod på venstrefløjen og var lidt kritisk, så ville man pludselig blive beskyldt for at være Inger Støjberg eller DF? Ja, eller sådan noget. Ja, helt sikkert. Det er totalt kapret. Og det er sindssygt træls, fordi... Nå, men det er sindssygt træls, fordi jeg er hamrende dobbeltmoralske ofte på højrefløjen. Altså, Naser Khader, der har slået løs på reaktionære imamer igennem lang tid, hylder pludselig en meget reaktionær præst, som skulle holde tale til... Folketingets åbning og sådan noget der, ikke? Altså, når der hvor han sådan, han ankommer sådan nogle citater, eller det er godt, at vi bliver udfordret, og det er sådan, altså, om nogle meget ekstreme synspunkter om homoseksuelle og sådan noget, som han aldrig ville have accepteret hos imamer, er pludselig fint nok, fordi de kommer fra en kristen. Og der mener jeg, at det er vigtigt, at venstrefløjen slår i bordet og tør kritisere folk, der ikke accepterer forskellighed, ikke accepterer LGBT+-personers rettigheder, uanset om det er imamer, eller det er præster, eller hvad det er. Og det skal jo bunde i en frihedstankegang og en religionskritik, og ikke et eller andet ønske om altid at gå efter muslimer, som man ser på højrefløjen. Så vi har tabt i et vist omfang, fordi at højrefløjen virkelig har formået at dominere udlændingedebatten, men jeg tror, at der er mulighed for, at vi kan vinde terræn igen. Det gør det lidt mere nuanceret, men ja. I hvert fald... Ja, helt sikkert. Ja, det er skide godt. Jeg har jo prøvet, og jeg har skrevet kronikker om det. Ja, der kommer. Men det er bare for at sige, at de der moskéerne bag sløret, hvor folk de himlede op, fordi man fik at vide, at bøsser skulle stenes og sådan noget, ikke? Jeg var sådan lidt... Jeg var også oppe i hovedet siden. Nøjagtig samme retorik. Altså, hallo... Vi er også nogle, vi er danskere. Der er et spørgsmål hernede. Edo? Ja, jeg blev inspireret af jer begge to, og især Carl, fordi I snakkede om for lidt siden om kompressionsundervisning. Ja. Og kompression i det hele taget. Mm. Men jeg tænker mig sådan, at en kvindfyr som dig, der er den eneste, eller der kun var én i din klasse, ja, der tog sin mor. Så tænker jeg, nu har vi jo fået en ungdomsforening, okay? Mm. Hvordan kan vi egentlig bruge den? Den kunne man måske bruge til at lade vores unge komme med de synspunkter i klasserne generelt, sådan så at du ikke vil stå og være bange for at være mod alle de andre, men hvis der nu var 8 ud af dem, der havde samme synspunkt, så kunne det godt være, at der pludselig kom 2 helt af sig selv, fordi så står man ikke alene. Altså, kombination er jo en påvirkning af unge, til at lave en ritual, som de slet ikke kan opstyre. Ja. Men for min mening er sagt, hvad så? Alle skal konfirmeres, når de er 18. Efter 18, så lader man konfirmere alle det. Indtil da, så er det jo lidt voldtægt af børn, ikke? Jo, altså, nu nævner du vores ungdomsorganisation, som hedder Gudløs Ungdom. Og de har faktisk lavet et par kampagner på konfirmationen her. Ja, hvordan, har du et tip til, er det noget, I kan bruge i SF? Hvordan kan vi bruge dem? Har du nogle idéer?
Altså, jeg tror generelt, at det er vigtigt, at vi går lidt hårdt til folkekirken på det her spørgsmål, fordi jeg mener, det er ret tydeligt, at grunden til, at folk bliver konfirmeret i så unge en alder, det er fordi, at når man er de der 13-14 år, så følger man let med strømmen. Altså, det, hvis at man gjorde, som du foreslår og siger, jamen, det er 18-årige, eller man skal være 18, når man skal konfirmeres, men så vil der være mange flere, der vælger det fra. Helt klart. Og ham den ene, som stod imod, som du formulerede det før, hans forældre var ikke religiøse, så han stod ikke sådan så meget imod på den måde. Det var en, han gjorde også bare lidt, hvad han var opdraget til. Ikke? Så altså, det er... Jeg synes godt, man kan gå lidt til folkekirken på det her spørgsmål. Og så... Ja, så tror jeg, det er vigtigt generelt, at vi gør, hvad vi kan for at oplyse de unge om, og det er også noget, det gudløse ungdom kan forsøge at gøre, at præsten kommer altså ikke til at stå og sige en hel masse fakta i det der lokale. Altså det der med, at det ligger i undervisningstiden, det gør jo ikke bare, at der er flere, der altså, vil vælge til, fordi de bliver presset til det. De opfatter det også, tror jeg i hvert fald, lidt, i lidt højere grad som en del af skolen. Altså, og det er et problem. Altså, hvis man begynder at opfatte altså præstens ord, lidt ligesom man vil opfatte sin lærers ord, så er der et problem. Så det er jo også noget med, at vi skal få ind i de her unge mennesker, at de skal huske at være kritiske, hvis de vælger at gå til konfirmationsforberedelse, at de så ikke nødvendigvis tager præstens ord for gode varer, og at de skal have en anden, hvad kan man sige, sådan kritisk tilgang til, hvad der bliver sagt, end de vil have over for deres lærer, selvom man skal også være kritisk over for sin lærer, ikke? Men I ved, hvad jeg mener. Ja, men vi får jo jævnligt henvendelser fra folk i artistiske selskaber, der siger, nu kom en datter hjem og pludselig begyndte at tro på Gud, eller kan det passe, at et præst må rende rundt og forkynde for børnene nede i klassen og sådan noget, ikke? Og man tror, det er løgn, men det må jeg altså jeg glæder omfang godt. Jamen, jeg kan huske, at jeg synes, det var fedt at gå til konfirmationsforberedelse dengang, og jeg betragtede også mig selv som kristen allerede, sådan der begyndte på det, ikke? Men da jeg ligesom indså, og det gjorde jeg lidt undervejs, at præsten i virkeligheden nok missionerede lidt mere, end hun underviste, det var da hun pludselig fortalte os, at hun havde mødt en engel, og det kunne jeg slet ikke tage ind, fordi jeg var ikke kristen på den der måde. Altså, jeg var slet ikke derude, vel? Men jeg kan bare huske, da hun sagde det, så var jeg helt sådan, ej, der er et eller andet galt med det her, altså... Og jeg tror bare, det er vigtigt, at den der kritiske tilgang, at den er der fra starten af hos de unge. Altså, der vil fortsat være rigtig mange, der bliver konfirmeret, men hvis vi som minimum kan få folk til at indstille sig lidt mere kritisk over for det, så vil det i hvert fald være en start. Jamen, jeg var i en debat her på folkemødet med en helt flok inspektører fra sådan nogle skoleledere fra forskellige religiøse friskoler, ikke? Ja. Hvor jeg bare tænkte, en skole, det er et sted, hvor man lærer noget om virkeligheden. Ja. Det er det, der er en skole. Og så kan man gøre alt, hvad man vil i pagoden, eller i kirken, eller templet, eller hvad det nu er, efterfølgende. Jeg tror, vi havde et spørgsmål. Var det dig, Christian, der havde et spørgsmål? Ja, fordi jeg synes, efterhånden må der kastes nogle ord ind, der handler om, at vi også er uenige. Hidtil er der ikke blevet sagt et eneste ord i aften, som ikke alle er enige i, som ikke jeg fornemmer. Jeg vil godt tage fat om det der emne, der hedder religiøse friskoler. Som den gode ateist, jeg er, synes jeg, det er utrolig vigtigt at støtte religiøse friskoler. Vi må gå ind for enhver form for åndelig udfoldelse, der findes. Jeg synes, det er en katastrofe, at Socialdemokratiet har meldt ud, at de ikke vil støtte muslimske friskoler. De vil godt støtte kristne friskoler, men ikke muslimske. Vi må aldrig nogensinde stille spørgsmålstegn ved, om religiøse friskoler skal støttes eller ikke. Selvfølgelig skal de det. Hvis ikke vi vil støtte religiøse friskoler, så er vi også nødt til at nedlægge 90% af samtlige højskoler i Danmark. Det er der vel ikke nogen, der forestiller sig. Højskolerne er som bekendt grundtvigske. De er måske den vigtigste skoleform, jeg kender. Men det er fedt. Jeg vil så bare erklære mig uenig i det synspunkt. Ja. Det håber jeg er okay, men jeg er helt enig i, at man skal skære det over en kamp. Det er ikke kun muslimske.
det er også kristne, men jeg vil gerne bare stille dig et modspørgsmål til det. Hvad godt har samfundet af, at vi samler os i en religiøs gruppe og siger, det her, det er vores fællesskab? Det er måske godt for den, det fællesskab, men hvad godt har samfundet af det? Og jeg ved godt, der er et glidebaneargument hen imod totalitarisme også i det, jeg står og siger. Fordi jeg vil ikke leve med en stat, der bestemmer, hvad folk skal tro eller mene eller lære deres børn. Men hvad godt har samfundet af, at vi har en jødisk friskole, og vi har en muslimsk friskole, og vi har en kristen friskole? Var det ikke bedre, at de blandede sig og lærte hinanden at kende? Hvad er det svar til det? Jamen, vi er i forvejen opdelt i grupper. Vi kan kun ønske, at disse grupper får noget mere at vide om, hvad er jødedom, hvad er islam, hvad er kristendom. Vi må gå ind for oplysningen, uanset hvilken karakter denne oplysning har. Jeg må så også spørge dig, går du ind for nedlæggelse af de danske folkehøjskoler, fordi de er kun friskoler? Nej, men er det ikke mere sådan noget fritidsnoget? Er det ikke noget fritidsnoget? Altså, de danske højskoler hører ikke under undervisningspligten. Det er måske teknisk. Men i forhold til det her med oplysningspligt i forhold til jødedom og kristendom, er det ikke det, der sker på en jødisk friskole, at man måske lærer meget, rigtig meget om jødedom, men ikke så meget de andre synspunkter? Det sker også i de danske folkeskoler. Ja. Der lærer man enormt meget om kristendommen. Og det er også et problem. Helt klart. Ja, okay. Så men også nedlægge folkeskolen. Hvad er din kommentar til den her debat? Først og fremmest tror jeg, hvis jeg ikke tager helt fejl, at det, som Socialdemokratiet har foreslået, er, at der skal være, at det ikke er direkte et forbud mod muslimske friskoler, men at man ønsker, at vi ikke klumper os sammen på baggrund af etnicitet på bestemte skoler. Og det vil de facto betyde, at der nok ikke er muslimske friskoler, hvis der for eksempel maks måtte være 60% med anden etnisk baggrund end dansk. Jeg mener, det er noget i den stil. Er det en opklarende kommentar? Eller? Nå, nej, det er bare, fordi vi er ved at være færdige. Okay, fair nok. Men jeg er godt med på, at det er det, de gerne vil. Altså, ønsker. Ja. Statstilskud frataget de muslimske skoler. Ja. Lad mig så, fordi jeg tror, vi snart skal slutte, lad mig så sige i forlængelse af det her, at I taler om, at man ikke må klumpe sig sammen efter tro og synspunkt osv. Nå! I taler om, at det man kalder ghettoer skal ryddes, hvis de er muslimske. Hvad med den ghetto, vi sidder i? Hvad med Frederiksberg? Skal Frederiksberg også rydde? Jeg tror ikke, der er nogen, der har sagt, at vi skal rydde ghettoerne, men lad du... Jo, det har jeg jo. Hvad vil du sige? Jeg synes i hvert fald ikke, man skal rydde ghettoerne. Det vil jeg bare sige. Nej, men det kommer til at blive lidt radikalt måske det her, eller sådan, jeg mener... Radikale venstreagtigt, desværre. Vi hørte det her nej, først. Nej, jeg synes, det er en virkelig svær debat. Og jeg har det personligt rigtig, rigtig svært med religiøse friskoler. Det må jeg bare sige. Jeg synes ikke, det er en god ting for vores samfund. Men jeg respekterer stadigvæk den danske friskoletradition. Og jeg er også medlem af et parti, som vægter den utrolig højt. Og derfor så synes jeg ikke, det er nogen nem debat. Det må jeg bare sige. Men vigtigst for mig er i hvert fald, at så længe at vi har religiøse friskoler, at vi har meget stærk kontrol med, hvad der foregår, og sikrer os, at der ikke er voldsom manipulation af de unge, og at man ikke undlader at undervise i, som jeg talte om tidligere, ikke? At man ikke undlader at undervise i religionskritik og i videnskab og sådan nogle ting. Det synes jeg er helt centralt. Ja, klar. Det var et godt indspark der for Christian. Kan vi nå, hvad er klokken? Okay. Hvad siger folk? Klap, hvis I kan klare. Et spørgsmål til. Kan I klare et spørgsmål til? Vi har lige et her. Jeg vil bare sige, at vi snakkede før om, hvad der skulle til for at få bragt sekulariseringen op ind i Folketinget og få snakket med de ting. Og det er svært at gøre, fordi der er så mange andre vigtige ting, som det er svært at tage sådan store ting op. Måske er det vores opgave i ateistisk selskab og de ateistiske folketingsmedlemmer at sørge for, når der kommer sager op, og så hægte det over og tale om sekulariseringen i sammenhæng med det.
For eksempel, hvis man siger, at jamen, det er forkert, at vi påvirker de unge mennesker til at ryge, det er forkert, at vi påvirker dem til at tage lån for tidligt, så kan man måske i det tilfælde sige, at okay, men på den anden side, så påvirker vi dem også i præsterne i konfirmationsforberedelsen, skal vi så også droppe det samtidig? Så vi hele tiden prøver at hægte de diskussioner, så vi kan se en sammenhæng til noget, der vi kan bruge i vores diskussion, og så få den sparket ind. Ja, det var interessant derfor en SF'er. Jamen, det synes jeg var et godt indspark. Det var meget enig. Og var der et sidste spørgsmål? Havde du en? Patrick? Ja, jo, jeg vil ikke bare sige, jeg hedder Patrick, jeg kommer ud udløs omgang. Jeg er næstformand der, og det med at snakke med skolerne omkring, komme med nogle sekulære indspark til det, det er noget, vi allerede gør på nuværende tidspunkt på opfordring fra en masse skoleelever, der har kontaktet os. Vi arbejder stadig på at lave aftaler med forskellige skoler. Det skal vi lige finde ud af præcis, hvordan vi gør i praksis. Men vi har allerede snakket med en del elever, både i folkeskoler og på gymnasier, omkring hvordan at de kan sige deres meget kristne lærer imod. Det er faktisk det, de har kontaktet os for. Det er, hvordan kan vi sige, at det er bullshit, det Jamen, det var nogle gode ord. Jeg synes bare, vi skal lade snakken gå videre ud af baren. Har du et afsluttende ord, du vil sige? Men jeg vil i hvert fald sige tak til dig, Patrick, for lige det ene spark for Gudløs Ungdom og Antistisk Selskab. Og at vi jo alle sammen kan samarbejde om de her sekulære ting. Ja. Helt sikkert. Og ja, jeg vil gerne komme med en sidste kommentar, fordi jeg tror, nu har vi talt om, hvorfor det er svært at få den her dagsorden op på toppen af den politiske dagsorden, ikke? Og det er en rigtig svær debat på mange måder. Jeg tror, noget af det bedste, vi kan gøre i forhold til at arbejde for sekularisering, hvis vi gerne vil have det op på toppen af dagsordenen, det er at sikre, at antallet af medlemmer af folkekirken falder. Fordi i takt med, at antallet af medlemmer af folkekirken falder, så kommer det til at skade deres legitimitet rigtig meget. Det argumentet om, at vi skal have adskilt kirker, eller det bliver meget lettere at argumentere for, at vi skal adskille kirker og stat, jo færre danskere, der er medlemmer af folkekirken. Og derfor så synes jeg, at det er et fantastisk arbejde, I har gjort med udmeldelse.dk. Det har gjort det enormt nemt for folk at melde sig ud, og os, som mener, at den måde, man har indrettet det på i dag, holder folk fast i folkekirken, som egentlig slet ikke burde være der. Vi har også et ansvar for at promovere, hvad kan man sige, muligheden for nemt at melde sig ud, og argumentere for os, hvor mange gode ting, man kunne bruge de her penge på, som kunne gavne samfundet meget mere, end et medlemskab af folkekirken. Ikke? Man kunne for eksempel melde sig ind i Dansk Flygtningehjælp, eller købe nogle øl i baren. Altså, der er masser af gode ting, man kunne gøre med de her penge. Jeg synes, vi har et ansvar for at kæmpe for, at der bliver færre medlemmer af folkekirken, også der synes, at sekularisme er vigtigt, og det tror jeg er noget af det, der kan få det op på toppen af dagsordenen. Jeg ser frem til et godt en god sekulær valgperiode her. Det gør jeg virkelig. Jeg skal gøre Karen Valentin, som der var her. Og tak for i aften, du har budløst sommerfra. Hvis der er nogen nørder, der vil skrive datoer ned, så næste gudløs torsdag, det er 31.10. Der har vi Torben Sangel på programmet indtil videre. Og så er det 28. november. 31. oktober og 28. november. Så ses vi hernede. Tak for i aften.